Mange har spurgt os efter, at Esbjerg vandt det danske mesterskab, om vi var døde af begejstring eller ærgelse. Ja, det kan vi sige, det er vi absolut ikke. Der har lige været en masse ting med noget teknik, der har drillet os. Der har været noget arbejde, der har drillet os. Forpulet arbejde. Ja. Der har været en masse ting, der lige har drillet, så derfor havde vi ikke noget efter i søndags, desværre, efter Esbjerg vandt mesterskabet. Det kan vi selvfølgelig kun beklage. Kæmpe tillykke til Esbjerg. Fuldt fortjent. Det var flot spillet og flot lukket 4-1 i kampe. Vi er her i Saxo Bank Arena til den sidste testkamp inden VM på dansk grund for det danske landshold. Og yes. De mødte Norge. Ja, det gjorde de. Vandt 3-0. Så en 100% ombytter fra kampen i Vojens. Ikke verdens skønneste ishockeykamp på nogen som helst måde. En lidt rodet affære, synes jeg. Altså fuldt fortjent, vi vinder. Men en rodet affære, hvor at ingen af holdene sådan rigtig fik sat det, som de måske gerne vil have sat i spil. Danmark kommer godt ud. Norge kommer lidt mere med tilbage. Sidder godt på det i anden periode. Tredje periode er nærmest en stor udvisning. Det er vel en af de færreste gange, hvor at jeg har set overtidsformatet 3-3 i regulær tid. Ja. Fordi det havlede ned med udvisning på et tidspunkt. Så ikke en pæn kamp, men 3-0 og selvtillid til Danmark. Ja, jeg er enig med. Altså, jeg skrev mine noter sådan lidt ud fra første periode. Lidt kedeligt, ud fra anden periode. Lidt mere kedeligt, ud fra tredje periode. Meget uskyld. Ja. Og det var... Det er vel godt summeret op, tænker jeg. Ja, og ja. Det var sådan lidt, jeg så den. Det hænger måske også lidt sammen med, jeg synes, i forhold til, hvad vi har set tidligere, synes jeg måske ikke, at tilskuerne var så meget med. At de kom mere med i tredje periode. Der får jeg så en lille kendhest af Sebastian, som ikke er helt enig med mig med det. Sebastian Dahm, som vi har et interview med senere. Og ja, han er ikke helt enig. Ja, jeg ved sgu heller ikke, om jeg er helt enig med dig. Jeg synes, det var en testkamp taget i betragtning, var det OK. Mm. Altså, det er jo også deres eneste kamp herovre på Sjælland. Mm. Så det var også de sjællandske ishockeyfans chancer for ligesom at få sagt ordentligt farvel, eller hvad man skal sige, selvom der selvfølgelig er noget tid til, de rejser. Men det var den mulighed, man havde som sjællandsk hockeyfan. Du var heller ikke for at forklare de næsten 1400 tilskuere, der var her. Nej, men du kommer også lige fra fem DM-finalekampe, hvor du ikke kan sætte en finger på stemningen. Det er rigtigt, men jeg havde den sådan lidt, som om at det var sådan lidt en søndag klokken 14 kamp. Altså, det, ja. Sådan lidt, jeg synes, stemningen var fin. Produktet, eller hvad man skal sige, taget i betragtning. Selvom det er et godt land, som vi stiller med, ingen tvivl om det. Men det er stadig en testkamp. Mm. Den meget rundt, synes jeg, det var fint. Det var godkendt. Og præcis om den her testkamp og Sebastians kendhens til mig, kan I høre her, hvor vi har snakket med ham og bagefter med Frederik Storm. Lidt
synes, det var en kanon kulisse her i Rungsted. Det må jeg sige, at det sidste vi var her for et år siden, var der også en kanon kulisse heroppe, så det er super. Så her er vi glade for, at jeg er. Jeg tror her sidst på sæsonen, når det begynder at blive lidt varmt udenfor, så bliver isen også en lille smule varmere, og den bliver lidt sværere at arbejde med i de der hurtige situationer, så hopper puppen lidt mere, og det gør, at de helt fine situationer, de måske lige udbliver lidt, men altså, det er jo som det er, det er en på begge hold, så bliver det lidt mere en krigerkamp, og jeg synes også, at det bliver forstået i en stor del af kampen, der vil sætte nogle gode taklinger. Ja, du fik jo blandt andet en af deres nummer 41, hvor du så, hvad skete det i den situation? Jamen, han kommer sådan lidt halvt ind på en friløber, synes jeg, og han får afsluttet lidt svagt, og det næste, der sker, det er bare, at jeg bliver torsen ind i målet med... jeg fik lige et hug i hovedet der, men altså, det handler om lige at tage et øjeblik og lige vurdere, hvordan man har det, og jeg havde det store fik af, så det synes jeg selv bare. Lige her til alle sidst, det er Joachim Krammeren, som er i Graf i år. De kommer jo flyvende ind til det her VM, og 100% eller 110% i nærmest år. Jamen, det har været kanon i år, og der er tiden i Graf også fra sidste år, har været fyldt af gode minder. Det har været virkelig godt med Graf, og jeg er rigtig glad for det. Jeg synes, at det bliver spændende her til VM i år, og det bliver altid spændende at se, hvem man har med til VM. Nogle gange er der lidt nye med. Og nu har vi sådan en Peter med igen i år. Det bliver virkelig spændende at følge ham på klodshold igen og se, hvad han kan. Jeg kan huske, sidst han var med til VM, der skete der i hvert fald magiske ting. Frederik. Ja. Frederik, 3-0 i går til Norge, og omvendt foretegn i dag. I forgår, sorry. Og omvendt foretegn i dag. Hvad har I justeret på siden i morgen? Jeg synes frem for alt, så kommer vi ud meget mere intensivt og får sat meget mere pres på dem. Og jeg synes, i dag er det os, der styrer spillet lidt mere, hvor i Vojens var det dem, der tog. Og vi formindskede også vores fejl i egne zoner og spillede lidt mere enkelt, og det gjorde, at vi kunne komme lidt længere frem af banen. Men kampen i dag, altså, jeg kan godt nævne 12-1500 andre kampe, jeg har set, som har været noget mere spændende end den i dag. Hvad siger du selv til det? Jamen, jeg er helt enig, men jeg synes, at Norge gør det lidt svært, at det bliver en lukket kamp. Fordi de spiller meget defensivt og står meget tæt i midtzonen. Så det bliver ikke det der flotte spil. Det bliver sådan noget dump and chase hockey og rundt langs banderne og sådan noget. Så det bliver ikke så kønt hockey. Ja, man kan også godt se, at det virker som om, at I er ved at være rigtig tæt på VM begge hold. Og man vil helst ikke løbe ind i en skade, og man passer lidt på og trækker sig måske lidt. Og er ikke ude på at slagte modstanderen. Det er også sådan, man har det inde på Wilson. Ja, det føler jeg faktisk ikke. Jeg føler, at vi kommer ud ret hårdt, og vi prøver at tackle og spille fysisk. Og vi skal ikke tænke på så meget på ikke at blive skadet, fordi det er simpelthen reelt der, at skaderne kommer. Så vi prøver at spille hårdt, men som jeg sagde før, så bliver det noget rod, når det er mod Norge, de spiller så tæt. Super. Tak for det. Vær så lidt. Vi snakker selvfølgelig også med en fra Norge, og det var en af deres store stjerner, Patrick Thoresen. Ja, Patrick, så blev det et 3-0 nederlag i anden omgang mod Danmark, eller efter I vandt 3-0 den anden dag. Prøv at sætte på kampen. Nej, jeg synes forrige kamp, så synes jeg vi i Norge kom ut med mye mer energi, mye mer vilje. I dag var det Danmark som kom ut med masse vilje, og den ville vinne mer enn oss i dag. Andre perioden så synes jeg vi kommer mer inn i kampen, og i tredje så blir det en litt sånn stillingskrig, så alt i alt så er det kanskje fortjent at Danmark vinner, det må ville det mer i dag. Jamen, det er også det, jeg skulle til at sige, hvis jeg siger, at det var en af de mere sløje ishockeykampe, jeg nogensinde har set, så er det vel heller ikke helt skudt ved siden af, at der var ikke så... Man kan godt mærke, at I er tæt på VM. Det er det, jeg mener. Man kan godt mærke, at begge hold er i opbygningsfasen til VM nu. Ja, det er klart, at det er bra kampe for oss å møte Danmark. Jeg synes, de har et godt lag, og det tror jeg, det kjenner sikkert Danmark også, at Norge er et godt lag å møte, og det er en bra treningskamp innenfor VM, og man får trent på det man vil ta med seg inn i et VM, så det er bra kamper for oss. I har også haft nogle gode resultater op til mod to sejre over tyskerne, og nu skal I så møde Slovakiet i et par kampe hjemme i Norge. Er I ved at være det, hvor I skal være for at komme videre fra gruppespillet til VM? Nej, det er fortsat mye sikkert at bygge på, men i et VM, der er det veldig mange bra lag, og du vet, det er små marginer i disse kampene, og det er klart vi starter mot Frankrike og Schweiz første helgen, så... Det er tøft å si før et VM starter om man klarer seg eller ikke. Det er alltid litt nervepirrende, men jeg tror vi har et godt nok lag til å kunne klare det.
Her til sidst, du har det sidste år haft din far som træner ude på bænken her, når du har været på landsholdet. Er det en lidt spøjs situation, eller er det bare en træner som alle mulige andre? Nej, det var jo det første året nu, han er træner, så det var kanskje lidt rart i OL-kvalificeringen, og det var en ny stemme for alle gutta i garderoben efter at Roy havde været træner i 15 år, men ja, det går, det er som en helt vanlig træner, når vi er på boksen og under træninger og sånt. Jeg tænker ikke på, at det er faren min. Sidste spørgsmål. Det er 11. gang, du skal med til VM på en eller anden form for niveau. Er det lige sjovt hver gang? Det er lige gøy hver gang, ja. Man kommer lidt for at bidra, og man kommer lidt for at det er gøy at være en del af gruppa, og jeg synes, vi er mange, mange kule mennesker i den garderoben her. Tak skal du have, Patrick. Jeg er bare lige først for at hive fast i Sebastian og Frederik Storm. Jeg har stadigvæk lige 5 fingre. Ja. De to lusninger. Først for Frederik Storm, der lige fik korrigeret mig. Det var selvfølgelig ikke i går. Ja, du fik vel en to af Sebastian, så det var vel 3 kløver, ikke? Det var ikke så godt. Ja, sådan er det. Det har også søndag kl. 14 for mig. Heldigvis ikke være enige om alt. Nej, men så længe det bare er det, man er uenig om, så går det vel også nok. Ja, lige præcis. Men ja, altså, de er jo inde på det her med, at det er sådan lidt en spøjs affære. Ja, altså som Frederik kalder det, lidt dump and chase hockey, ikke? Altså det er sådan noget, når vi ligger ned i hjørnet, så tager vi den derfra. Altså, ja. Det var, som testkamp nogle gange skal være, man skal have testet nogle ting, og det er ikke nødvendigvis noget, som man som tilskuer eller fan på nogen som helst måde lægger mærke til, at det bliver testet, men det er noget, som trænerstaben ligesom har besluttet. Vi skal have prøvet at køre nogle backpoint sammen, nogle forwardlinjer ind sammen, et eller andet, som måske opererer lidt i det ukendte, så man ved, hvor man står, når det går løs nede i Køln, og der er jeg sikker på, at med en 3-0-sejr og endelig nogle danske scoringer, flere af slagsen og en klar, sikker sejr, jamen så tager man herfra med optimisme og tro på tingene og en følelse af, at man er ved at være der, hvor man skal. Man er der ikke, men man er godt på vej. Man er knækket nedadgående kurve og er på vej opad. Det er jeg enig med dig. Det er også den følelse, jeg sidder med. Men en af dem, der også skal med ind på at spilles med ind i de her, du sagde, med at snakke om med at skulle spilles ind og lige have de sidste ting på plads, det er Patrick Russell, og ham fik vi også snakket med. Ja, Patrick, en 3-0-sejr over Norge her, som i anden dag skillede. Det var vel lidt det, I kom efter? Ja, jeg synes, vi spiller en god 60-minutters kamp i dag, og vi blev bedre og bedre, som kampen gik, og det er det, vi gerne vil. I har været sådan lidt udfordret på resultaterne i optakten op til VM her, så det må vel også være meget rart sådan at få smidt 3 ind bag Lars Augen dernede? Jamen selvfølgelig er det. Det er altid rart at vinde over Norge, så det, vi, hver gang vi spiller, så vil vi vinde, så det var godt. Dig selv personligt, hvordan ser du mulighederne for at komme med ned til Køln sammen med resten af gruppen? Jamen, det er op til træneren. Jeg prøver bare at gøre det bedste, jeg kan, hver gang jeg er derude, og så må resten op til træneren. Du har haft en fornuftig sæson over i Bakersfield, der, i din første sæson i AHL, så du må vel også komme ind med en god selvtillid og mod på tingene for at skulle bevise, at du skal med til Køln? Jamen, selvfølgelig gør jeg det. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan derude for at bevise, at jeg vil med, for det vil jeg gerne, og det vil være en kæmpe ære at repræsentere Danmark ved VM, så jo. Ja, det er jo ikke så meget, du har været herhjemme de sidste mange år, der har du spillet over i Nordamerika. Det må jo også selvfølgelig være rart som dansk dreng at komme hjem her også til Sjælland, hvor du oprindeligt derfra og spille for familie og venner. Ja, det er det selvfølgelig. Jeg tror, jeg havde 8 venner og familie her i dag, og jeg tror, det er første gang, jeg har spillet på Sjælland i 6-7 år, så det er super rart at være tilbage, og fantastiske fans, der er her i dag, og ja, fantastisk stemning. Tak skal du have, Patrick. Abak, han var glad for at være hjemme på visit. Ja, det var lige før, han skulle søge visum den anden vej, end at køre en næste ansøgning for at få lov til at komme tilbage til Danmark. Ja, det er det da. Det må da være fedt for en fyr, som er vant til at spille sin hockey i Nordamerika, og så komme tilbage og spille for venner og familie osv. Som ikke har været her i 5-6 år og spille på søen. Ja, og som vel formodentlig, og nogen har selvfølgelig været over på søen, men altså, nok ikke 8 af gangen, så det er selvfølgelig specielt, og også over på Sjælland, hvor han jo, som vi sagde, er fra, så det er jo selvfølgelig rart for ham at være tilbage i noget, der minder om vand, der rammer, eller på egen hjemmebane, selvom han er fra Gentofte, ikke? Så, ja. Så det smager lidt af hjemstavn, så det må være en fed følelse et eller andet sted, altså. Det tænker jeg. Det tror jeg, du har ret i. Jeg synes, vi skal lukke ned herfra fra den her testkamp. Vi smider noget op. Nu går vi jo lidt ind i en down-periode i øjeblikket med, nu vel, der er et VM lige om hjørnet, men, ja. Men derudover går vi lidt ind i en,
i sommerferie-mode. Men vi har en masse ting, som skøve, spøjsende ting, som, som selvfølgelig har en vinkel på ishockey, men som også laver noget af det her, som vi ikke har tid til, når sæsonerne kører. Tak fordi I så med, og vi snakkes ved.